kan sproget lige så godt, fordi det ikke bliver talt derhjemme, så kan det jo godt være sværere for venner. Der er jo ligesom sådan sprogbarriere, hvis man ikke kan det samme sprog. Altså, nu hvor man er altså vant til det sprog, man taler derhjemme med sine forældre, så kan det jo godt være svært at udtale nogle ord, som er på et andet sprog. Ja, det er ligesom med babyer. De har meget svært ved at vise følelser. Jeg har ikke sådan rigtig set så mange. Så jeg tror, det er sådan lidt unormalt på en eller anden måde. Jeg har set det én gang, men det var ikke her i Danmark. Jeg har set flest superhelte, som var mænd. Men det er bare lidt sjældent. Det er lidt sjældent, at jeg ser nogle superhelte, som er kvinder. Hvis man ikke ser så meget af det, så er det jo sådan lidt underligt, hvis man kommer til at se det. Ikke? Så ved man ikke helt, hvordan man skal reagere. Jeg tror, at det kom sent til, sådan, i vores, til muslimerne og sådan. Så de har ikke helt noget at kunne lave superhelte, hvordan de så ud. Jeg tror bare, man skal skrive nogle bøger med superhelte, og så begynde at lave nogle film med dem. Altså, hvis der også er nogen, der gider hjælpe med at lave dem og sådan noget. Fordi jeg tror ikke, man kan lave dem sådan alene. Nej, man behøver ikke at være superhelte med pæn eller noget. Det er bare lidt sådan, man kan alle kan være det, hvis de har noget, hvis det er en superhelte. Jeg tror, der var en fra vores klasse engang. Han så en med sådan et rigtigt udseende, der godt kunne se ud, som om han var sådan lidt homoseksuel. Og så spurgte han sådan bare lige ud, uden han kendte den. Og det kunne godt være grænseoverskridende og sådan lidt mærkeligt for den person, der blev spurgt. Skal man fortælle det? Skal man ikke fortælle det? Det kommer egentlig ikke en ved. Altså, hvis den person, der er homoseksuel, hvis de har lyst til at fortælle det, så må de gerne fortælle det. Hvis de ikke har lyst, så skal de bare lade være. Der er sådan mange, der synes, man er meget mærkelig og sådan. Man føler, at man bliver holdt ude og... Man føler, at man ikke tilhører der og sådan. Så jeg tror godt, at det kan være svært, at man kan blive trist. Det er fordi, hvis der nu er en mand, som opfører sig meget feminin, så og den anden, som er lidt mere maskulin, synes det er en smule sært, så... Ja, så kan det godt være sværere ligesom at være den homoseksuelle. Ja. Hvis man er lidt bange for, at ens forældre skal vide, at man har en... Hvis man er homoseksuel og sådan noget. Og hvordan de kommer til at håndtere det, sådan, om det kommer til at blive sure, eller sådan, kommer til at blive glade for ens vejen, og sådan noget. Sådan, det er lidt svært at vide. Jeg ser flest heteroseksuelle. Hvis det ikke var sådan, så ville man ikke få børn, og så ville de ikke kunne blive voksne, og så ville de ikke kunne få børn. Og så ville mennesker nok uddø, fordi man ville blive så gammel, så ville man dø, og så ville der ikke kunne være nogle nye, der kunne blive gamle. Jeg synes også, at det, jeg ser også flest heteroseksuelle, fordi jeg synes, det er mest normalt, fordi man ser heller ikke så mange, som er sådan homoseksuelle og sådan noget. Det er ikke alle mænd, som har følt sig ens. Ja, vi er jo alle sammen meget forskellige. Ja. Nogle gange skal man også lidt passe på sig selv, i stedet for hele tiden, at en storebror bare skal hænge. At storebror hele tiden bare skal passe på den person, ikke? Det er jo fint nok, at de hjælper, men man skal også lidt tage sig af sig selv. Min lillebror, han er 2 år, og han kan godt finde på at spise nogle ting, han ikke skal spise, eller lege med nogle ting, som man ikke må lege med. Altså, jeg kan bare godt lide at passe på min lillesøster. Fordi det er min lille søster, hun er så. Jeg er jo ligesom ældre, så det er mig, der har ansvaret for min lillebror. Altså hvis min mor og min papfar ikke var hjemme, eller, og min storesøster, og så blev jeg ligesom nødt til det. Så jeg tænker lidt, det er min pligt. Det er også sådan nogle gange ret dejligt at bare sådan passe på en, synes jeg i hvert fald. Altså nogle gange skal man også. Det er ikke rigtig en byrde. Altså det er bare noget, man skal.